Hej Gustav! Du troede vel ikke, du ikke skulle se den skønne søsters ansigt på den store dag? Bare rolig. Jeg skal ikke til at holde nogen lang tale, for skal jeg være helt ærlig, er jeg begyndt at lede lidt efter de danske words og ord. Jeg har dog i anledningen fundet et par ord, og siden jeg ikke kan være hos dig her i dag, må du få dem gennem den her video. Det siges, man først begynder at sætte pris på, hvad man har derhjemme, når man tager væk hjemmefra. Efter snart 9 måneder kunne jeg ikke være mere enig. En af de største ting, jeg har begyndt at sætte mere pris på, er mine brødre. Jeg ved, at jeg gennem årene har snakket om, hvor fedt det ville være at have en søster. Jeg mener, en søster, der vil lege mor og far dagen lang, se de samme romantiske komedier igen og igen. Og igen. Shoppe til vi falder om, hvilket Gustav betyder længere end 1 time ad gangen. Men vigtigst af alt, vil en søster aldrig drille eller starte en slåskamp op. Så her er jeg så, 9 måneder senere med en kæmpe oplevelse i kufferten og en vigtig lektie lært. Søstre driller ikke mindre, og de er altid klar på slåskampe. Tøsefilmene bliver der også spillet den ene efter den anden, og hvor er der mange. Jeg begynder faktisk at savne Discovery Channel, som du plejede at se. Nu har jeg slet ikke nævnt shoppingen, og shoppingen, lad os være ærlig, den har ikke noget imod. Eftersom du har været så privilegeret at have en søster som mig, og derfor ikke oplevet disse ulemper ved at have en søster, må du bare stole på mig. Jeg har efterhånden indset, hvor heldig jeg er at have 2 skønne brødre som du og Victor. Trods vores skænderier og slåskampe, er jeg overrasket over, at du og Victor er de mest savnede. Sorry, mor og far. Jeg mindes en masse historier med du og jeg. Og set tilbage har jeg nu alligevel aldrig manglet en søster. Siden vi var helt små, har vi for det meste altid kommet godt ud af det med hinanden. Jeg mindes engang, du fandt mig bag lænestolen i stuen med munden fuld af pålægschokolade. Som den loyale bror du er, satte du dig stille ned sammen med mig, uden at sige et pip til mor og far. Der sad vi så, 2 små børn bag lænestolen og spiste chokolade. Man kan vel godt sige på en måde, at du har formået at være en utrolig bror og søster på samme tid. Ja, I hørte rigtigt. Søster. Grundet din unge alder var min overtagelsesevne helt i top. Så der var vi så 2 små børn, Emma og Gustav, begge med kjoler og håret sat. Så blev vi ældre, og du begyndte at interessere dig for andre spil end Super Mario på Nintendoen. Trods de umådelige lange timer på computeren med dine venner, har du alligevel altid formået at sætte noget tid af til dine søskende. Du er en helt fantastisk bror med egenskaber, alle burde stræbe efter. Din evne til at lytte, når din irriterende storesøster har problemer. Din loyale side, der til hver en tid vil gemme sig bag lænestolen for at redde din søster fra en omgang skældud. For slet ikke at nævne din intelligente og humoristiske sider. Så Gustav, her sidder vi så. 2 forskellige kontinenter og har aldrig følt et tættere bånd før. Du er blevet en ung mand, uden lige. Og det smerter mig, at du muligvis er blevet højere end mig. I dag er en stor dag i dit liv. Du er trådt ind i de voksnes rækker, og vores familie og venner er samlet i dag for at fejre dig. Jeg håber, du får den bedste dag, fyldt med latter, kærlighed, glæde, tårer og ikke mindst gaver. Nu vil jeg bede jer alle om at rejse jer, hæve jeres glas og skåle for en helt fantastisk ung mand. Gustav, jeg elsker dig, og jeg kunne ikke være mere stolt over end at kalde dig min bror. Skål.